Når du er god til at skabe stærke relationer på jobbet, får du også større succes med dine kunder, kolleger og samarbejdspartnere. Uanset om dit job er at sælge, yde service eller lede et team, er det væsentligt, at du møder dem, der er vigtige for dig, på deres præmisser. Det kunne have været rart at kunne læse deres tanker, men det er det jo de færreste af os, der kan. Derfor har vi Outcome udviklet et kursus, hvor du kan lære en enkel og effektiv metode, så du hurtigt kan afgå kunden og skabe det bedst mulige grundlag for at etablere en stærk relation. Så uanset om du arbejder i en privat eller en offentlig virksomhed, er Outcomes kursus Afkode din kunde på 20 sekunder sikkert noget for dig. På kurset lærer du på få timer at bruge den enkle persontypemodel Q&A 2, 3, 4, der både er let at huske og enkel at bruge, når du kommunikerer med dine kunder og kolleger på møder, på telefonen, på mail eller på chat. Outcome tilbyder både åbne kurser for alle og skræddersyede kurser til virksomheder i den anerkendte persontypemodel. Hør, hvad deltagerne siger om kurserne, og tilmeld dig på outcome.dk/kurser.